Skat udfører en lang række aktioner mod sort arbejde for at sikre fair play. Skat besøger igen i år udvalgte byer og virksomheder over hele landet som led i en koordineret indsats mod specifikke brancher. Skatten finansierer de fælles goder, som udgør vores velfærdssamfund. Fair play går ud på at sikre, at alle virksomheder, brancher og personer betaler den skat, de skal. Hverken mere eller mindre. Aktionerne bringer os tæt på mange forskellige brancher, som for eksempel restauranter og pizzeriaer, bygge- og anlægsbranchen, transport- og rengøringsbranchen, markeder og festivaler, kiosker, bagerier og en række andre. Vi gør en indsats for at fortælle dig, hvor og hvornår vi kommer på besøg. Både i dagspressen med annoncer og gennem et samarbejde med en række fag- og brancheforeninger. Du kan på Fairplays hjemmeside læse om vores aktioner. Du kan også tilmelde dig en sms-tjeneste eller hente vores nye app i App Store eller Google Play, som vil oplyse dig om, hvornår Skat planlægger en aktion inden for din branche. Gå ind på skat.dk/fairplay og læs om, hvordan du kan blive opdateret på alle Skats Fairplay-indsatsaktioner. Skat fortsætter med at spille med åbne kort. Gør du?